dagene om vinteren, de er jo ret korte, ved vi. Og en af grundene, eller grunden til det, det er simpelthen, at hvis vi prøver at se, her er vi, kigger lige ned på det, her er vores lille legomand, står i Danmark. Og det er faktisk sådan, at allerede sådan ved sådan 3-4 tiden om eftermiddagen, så, ja, jeg ved ikke, om man kan se, nu ligger han i mørke. Herover der er stadigvæk dag, men sådan cirka der, klokken 3-4 stykker, så kommer han til at ligge i mørke. Og det gør han hele vejen, hele aftenen. Lige flytte lidt på ham sådan der. Og det er stadigvæk nat. Og nu er klokken blevet 7 og 8, og vi er kommet i skole. Men så klokken 10 eller sådan noget om formiddagen, så kommer han lige ind i sollyset igen. Og så får han lov til lige at have et par få timer, indtil klokken bliver igen de her sådan, 3 om eftermiddagen. Så gik vi ud af lyskejlen igen. Det her, herfra og dertil, det var dagslængden. Jeg gentager lige, her er det dag. Og så blev det så med nat igen. Hvis vi prøver at tegne det ind som en cirkel, sådan så at det her, det var som sagt dagen, den her lille del af cirklen, så kommer det til at se sådan her ud. Ja, altså, nu har jeg tegnet ind med tus. Den lille røde streg her svarer til der, hvor at det er dag i Danmark. Jeg håber, man kan se det. Her bliver det dag. Vores legomand er i sol. Og der forsvinder han. Sådan cirka. Sådan så at i al den her tid her, der er han. Der er det nat i Danmark. Og nu blev det lige i dag et par timer, og så blev det nat igen. Set ovenfra, så er det tydeligt at se, hvis vi sammenligner med den situation, der var om sommeren, at vi har ganske kort dag og meget, meget lang nat. Den aller sidste ting, vi lige skal kigge på, det er det her med, at nu var det nat i Danmark. Og så bliver det som sagt en lille bitte smule, så bliver det dag. Men hvor skal vi kigge hen for at se den her sol, solopgangen? Jo, hvis vi står her i Danmark, så befinder solen sig jo den her vej. Og hvis man sådan kigger på kortet, så er det jo virkelig, at den står faktisk op i sydøst. Nu er det jo sådan, at dagen den er meget, meget kort, og lige om lidt så går solen ned, og det gjorde den faktisk allerede der. Og hvor er det, vi har vores solnedgang? Jo, den har vi. Den har vi nemlig hernede. Jeg ved ikke, om man kan se. Den har vi altså i sydvest. Så altså, det er forskellen på dagens længde i henholdsvis sommer og vinter.